Vi er vant til at se valgplakater som disse, men byrådskandidat for SF i Aarhus, Lone Annette Mørk, har taget andre metoder i brug. 3 steder i Aarhus har Lone Annette Mørk fået lavet graffiti-valgplakater af kunstneren Dato. Den primære grund er, at jeg synes, at graffiti er meget, meget flot, hvis det bliver gjort ordentligt. Og det synes jeg faktisk, Dato han gør det rigtig, rigtig flot. Ja. Og den anden grund er selvfølgelig, at jeg meget gerne vil have graffiti-miljøet og street-miljøet til at få troen på demokratiet tilbage. Ja. Fordi der har været mange år, hvor det egentlig bare har været et oprør mod os andre. Og jeg er selv opvokset i det, så jeg ved godt, hvad de mener. At jeg vil egentlig godt have dem til at komme ud og sige, hey, vi er en del af det her land, og vi har nogle meninger og nogle holdninger, og der er nogle politikere også, som godt vil stå indenfor. Det er ikke tilfældigt, at det netop er gennem graffiti, at Lone Annette Mørk vil sælge sit budskab, vurderer valgforsker Rukker Buch. En forklaring kunne jo være, at SF har mange unge vælgere, og det er klart, at hvis man vil ramme de unge vælgere, så er graffiti jo en af de udtryksformer, som i hvert fald nogle unge mennesker benytter sig af. Så det kunne jo være simpelthen en målgruppetænkning, at man tænker i, hvem er det, jeg skal score stemmer fra. Der er også noget opmærksomhedsskabende i det her, så det er anderledes, og det betyder, at man måske skiller sig ud fra mængden. Og det er jo det, i virkeligheden al valgkamp handler om. Men det er svært at skille sig ud via graffiti, fordi graffitien har så trænge kår i Aarhus. Altså, vi har jo 0 tolerance, og vi har ingen lovlige graffiti-mure i Aarhus. Derfor har Lone Annette Mørk fået malet graffiti-valgplakaterne på 3 mindre synlige private mure. Men selvom det er småt med synligheden, er hun tilfreds med responsen. Jeg er ovenud tilfreds. Jeg er fuldstændig målløs. Altså, det viser bare, at vi havde ret i, at der skulle noget nyt til. Jeg er meget, meget glad, og jeg håber virkelig, at jeg kan leve op til det.